Det, der skal til at ske nu, det er, Michael, han har fødselsdag i dag. Han fylder 36 år. Og i den anledning, der tror han, at han skal op på scenen sammen med Odense Assholes og lave et vildt fedt show. Men jeg har hørt af omveje, at det der show, det kommer til at involvere både nylonstrømper og en paryk til Michael Jøden. Han ved ikke det her, og jeg tror, han har lidt at sige om lidt om det. Men I har det ikke for mig. Vi ser, hvad der sker. Er det rigtigt, at jeg bare skal op og fyre det vildeste rap af? Jo, er det rigtigt, at jeg bare skal være den vildeste, og I bare inviterer mig, fordi at alle bare elsker mig, min fødselsdag og pizza i Skanderborg, de bare synes, jeg er for lækker, og jamen, det har jeg hørt viser det her shit ud og sådan noget. Ja, jeg ved ikke lige helt, hvad der sker med det her, men altså... Tillykke med fødselsdagen. Alle mine veninder, kom så piger, op med hænderne! Ja, jeg rører mig selv i fisken lidt og sådan noget. Jeg har nogensinde prøvet. Jeg har aldrig nogensinde følt mig så seksuelt accepteret. Skanderborg er bare et smukt publikum. Og jeg føler mig rigtig som en mand i dag. En rigtig mand. Så fandt vi i hvert fald ud af, hvad det er, Michael Jøden består af. Han er født her i Skanderborg by, og det er sådan, det behandler ham. Vi ses bare snart til live.